Søndag den 11. september, der sidder jeg ved morgenbordet derhjemme i Gilleleje sammen med min kone og min datter. Der ringede min telefon. Det viste sig, at det var kriminalinspektøren fra Løgstør. Han fortalte kort, at det var en 27-årig mand, der var fundet knivdræbt i Bryggersed i en villa, der lå i udkanten af Aarhus. Han bliver så kørt ind til obduktion, og meget hurtigt får vi så tilbagemeldinger inden for Retsmedicinsk Institut i Aarhus om, at der er rent faktisk kun ét knivstik. Det, de kunne sige, det var, at det havde en indstiksåbning på 3 cm i bredden. Det er ret meget. Og så kom det mest overraskende 25 cm i dybden. Det er også rigtig meget, så det var en meget stor kniv, han var blevet dræbt med. Det var gået direkte i hjertet, og det vil sige, døden den var indtrådt næsten øjeblikkeligt. En så stor kniv, der bliver hugget så hårdt ned i et menneske, og der, hvor han ved, at hjertet det sidder, det kan kun medføre døden. Jeg sad og læste rapporter igennem, og var kommet til de her forhøringsrapporter. Og der kunne jeg se, at der var nogen, der havde bemærket en mørk bil, som holdt parkeret op af hækken ind til gerningsstedet. Og den havde holdt der en længere periode, og det havde gjort, at en af naboerne var gået hen og havde banket på ruden. Han havde set, at der sad en mand inde i, at der sad og læste i en bog, og så spurgte han ham, om han kunne hjælpe med noget, og hvorfor han holdt der. Og han fik den forklaring af manden, at han holdt der, fordi han ventede på sin bror. Og så blev vinduet rullet op igen, og så gik denne nabo. En anden vigtig information, jeg kunne læse mig til, det var, at en ven til den dræbte, han havde ringet ind og fortalt, at 2 dage før, at den dræbte blev fundet, der var han på besøg. Og omkring midnat, så var den her ven gået ud til sin motorcykel, og så var han kørt hjem. Og han var ikke andet lige kommet hjem, så blev han ringet op af den dræbte, der havde sagt til ham, at der var nogen, der havde banket på døren. Han var gået ud og åbnet døren og kigget ud i indkørslen, men der har ikke været nogen. Og det synes han var lidt mystisk. Det har han ikke oplevet før. I en drabssag er det altid sådan, at der jo kommer en række henvendelser fra borgere, og de er altid interessante, fordi gerningsmanden kan sagtens lidt begrave det, og selv i den mest ubetydelige information kan det ligge. Så det er altid noget, vi nærstuderer meget. Og her var der så tale om en kvinde, der henvender sig på Løgstør politistation og vil gerne bidrage med nogle informationer, som hun synes var vigtige. Hendes kæreste, han var bedste ven med en mand, som inden for de sidste måneder havde indgået i et eller andet kærlighedsforhold til den dræbtes ekskæreste, altså moren til de 2 fællesbørn. Han var meget forelsket i kvinden, men problemet var, at denne ekskæreste, han var en kæp i hjulet, og hun havde sågar sagt til ham, at hvis de skulle have et forhold, så ville det nok indebære, at der skulle gøres noget ved ham. Hun håbede på, at der ville ske ham et eller andet, men ellers så måtte man gøre et eller andet. Altså han har faktisk opfattet det sådan, at han skulle slås ihjel. Så blev han anholdt, og han blev sigtet for drab. Jeg fik nogle rapporter ind omkring, hvad der var fundet på hans telefon. Også hvad der var fundet på ekskærestens telefon, altså på kvindens telefon. Det var slet ikke nok til, at vi kunne sige, nu har vi opklaret sagen. Vi skulle have en tilståelse hjem. Så jeg var nødsat til at bluffe, jeg var nødsat til at manipulere på den måde, og at jeg lod ham tro, at vi havde mere, end vi havde. Han var også meget interesseret i den stak rapporter, jeg har taget med ind, som faktisk ikke indeholdt noget, men som var lidt bluff, men som jeg vidste kunne afstedkomme, at han måske ville opfatte som om, at vi havde meget vigtige informationer, som vi måske ville konfrontere ham med. Så gik jeg i gang med at fortælle ham, at jeg var fra rejseholdet. Det vidste han godt.
Han vidste også godt, at rejseholdet var kommet til byen. Det har han set. Østjyllands Politi har bedt Rigspolitiets rejsehold om assistance i sagen om drabet på den 27-årige mand, som tidligere har været træner i byens basketballklub. Jeg har fortalt ham, hvor dygtige vores kriminalteknikere de var, og retsmediciner. Og der fortalte jeg jo, at hvis han havde været på gerningsstedet, så selv den mindste spytdrube, hvis man fandt det fra ham af, så ville kriminalteknikerne være i stand til at sikre den, og så ville retsgenetikerne være i stand til at kunne fortælle, om han havde været ude på gerningsstedet. Det var helt klart en satsning at gøre det. Men der var ingen anden udvej. Så blev han meget tavs og sad han længe og kiggede ned i gulvet, sagde ingenting. Så kiggede han på mig, og så trak han vejret dybt, og så sagde han, jeg tror lige så godt, jeg kan fortælle det, som det er. Fordi I har mig jo alligevel.